pasa. Pero dijo no, la salsa se pasa. Jeg synes godt nok, det er lidt gråt og trist i dag. Og alle bladene er faldet af træerne. Ja, du har ret, Sasa Basser. Men så er det jo godt, at det er lille juleaften i dag. Fordi så skal vi ud og finde et juletræ. Juletræ? Hvad er det for noget? Et juletræ, det er... Ja, det er et grantræ. Det er et af de få træer, der stadigvæk er grønne her om vinteren. Det fælder man, og så... Så tager man det ind i stuen, og så pynter man det. Hvorfor pynter man et træ? Skikken med et pyntet træ i stuen kom fra Tyskland, og blev i starten af 1800-tallet mest dyrket af adelen og borgerskabet. I løbet af 1800-tallet blev juletræet mere og mere udbredt, også i almindelige hjem. De gamle skikke var på vej ud i takt med, at bøndergårdene blev moderniseret med snedkermøbler, nips og andre masseproducerede genstande i sidste halvdel af 1800-tallet. Hos den velhavende fynske møllerfamilie fulgte man moden i byerne og havde også juletræ. Træet stod i husets fineste stue, som man kun brugte ved højtiderne eller når man havde gæster. Juleaften samledes både familie og de ansatte, som ikke var taget hjem omkring juletræet. Man sang julesalmer, spiste godter og kager. Børnene fik julegaver, som regel lidt legetøj, bøger eller tøj. I gamle dage havde man en svane eller en nisse op i toppen af træet. I dag bruger man mest en julestjerne. Og gaverne, de ligger under træet. Kom, Sasa Basser, lad os komme afsted. Kom. Det er godt nok nogle store juletræer. Jeg kan bare huske, da jeg var barn, der var det sådan nogle små nogen, der ville passe perfekt hjemme ved os. Bup, bup, bup. Nå, Sasa Basser, de træer, de er lige lovlig store. Hvad gør vi så? Jo, Hallo? Ja, jeg skal bare høre, om man kunne købe et juletræ hos jer? Nå. Nå, okay. Nå, ærgerligt. Ja. Hej. Har I juletræer på lager? Jeg står og mangler et juletræ. Goddag. Ja, jeg skal lige høre, om I har juletræer. Ingen juletræer? Hej. Juletræer, er det noget, I har? Ingen? Slet ikke? Bare et lille et. Hallo, I har vel ikke juletræer? Nej. Nej, det er der ikke rigtig nogen, der har. Jamen, det er der ikke noget at gøre med. Sasa Basser, jeg tror, det bliver en jul uden juletræ i år. Ej, hvorfor går det altid galt for dig, Mick? Jeg havde glædet mig sådan. Pokker så.